skal jeg jo prøve at underholde jer lidt med kvantemekanik, kvantefysik. Det vil sige, det er sådan indgangsvinklen til det hele, men det er sådan en spændende indgangsvinkel, synes jeg. Jeg er lidt belastet, fordi jeg læste fysik og kemi engang på universitetet for mange år siden. Og der havde jeg også noget om kvantefysik, og jeg forstod ikke en dyt af det dengang. Jeg synes bare, det var besværligt med alle de ligninger og imaginære tal og hvad der ellers hører til. Så dengang forstod jeg ingenting. Og det gør jeg måske stadigvæk ikke. Men jeg har i hvert fald fået det sat sammen med det, som jeg ellers laver, nemlig underviser i terapi og laver terapi og selvudvikling og alle de der ting, som vi laver i Institut for Dybdeterapi og meditation, som sjovt nok også hører en hel del sammen med kvantemekanik, kvantefysik. Og når Helle siger, at det ikke er Mendel-ting, så er det ikke helt rigtigt. De faktisk er sådan min lærer, hedder Arnold Mendel, og ham mødte jeg for en 15 år siden. Og han har skrevet en bog, der hedder Quantum Mind. Og det viste sig så, det opdagede jeg først efter nogle år, at han faktisk er fysiker, før han blev psykolog og alle de der ting. Fra MIT i USA. MIT. Så det er sådan en stor inspiration for mig, den her bog. Og pludselig begyndte jeg at forstå bare sådan en lille bitte del af alt det der kvantemekanik. Og så synes jeg, så kan jeg også holde foredrag om det, selvom det kun er så lidt, jeg forstår. Så jeg håber, I bærer over med mig, hvis nogen ved bedre end mig omkring alle de her ting. Det, jeg synes, der er rigtig spændende, er at sætte det hele sådan lidt i sammenhæng. Historisk set og med de opdagelser, som man har lavet eller har gjort hen ad vejen. Og med det sådan menneskesyn eller gudssyn eller den kollektive bevidsthed, der har været på de forskellige tidspunkter i verden. Vi tror måske, at den verden, vi bevæger os i, og den måde, vi ser på verden og forholder os til hinanden og til alting, at det er måden at gøre det på. Men det har været meget anderledes. For 500 år siden, der var Gud en anderledes størrelse, end den er i dag. Og kirken havde en anderledes magt dengang end nu, og alting blev styret igennem nogle lovmæssigheder, som man troede var virkelighed. Så kom der et par herrer, som jeg har fundet nogle billeder af der. Descartes og Newton og flere med dem, som skal vi se, Descartes er fra, står der, 1543, der skriver han en bog og udfordrer kirken og siger, at solen er universets centrum frem for jorden. Nu siger jeg, nå ja, hvad så? Men det er virkelig en stor revolution på den tid, at vi bliver frataget vores første ret eller vores centerret som mennesker. Gud har ikke sat os, fordi vi skal være de eneste ene på jorden mere. Og solen bliver pludselig centrum for universet. Det knækkede kirken, eller det knækkede troen på den, eller begyndte at knække troen der på det tidspunkt. Lad os se. Jeg har lavet sådan en fin PowerPoint her, hvis jeg ellers kan finde ud af den. Der var den.
Så kommer Galileo og begyndte at kigge på verden og på stjernerne og på det hele. Og prøvede på at sætte en forståelse, eller strikke en forståelse sammen for, hvordan hænger tingene sammen, hvordan bevæger planeterne sig, hvordan hænger det hele sammen, og prøve at forstå naturen ud fra forsøg eller ud fra observation af, hvordan tingene foregår. Så på det tidspunkt der i 1500-1600-tallet, der skete der sådan et paradigmeskifte, som vi vil kalde det i dag, fra at jorden er besjælet, og alle ting har en sjæl, alle ting har en forbindelse til det guddommelige og er egentlig levende, til at det hele er en sådan maskinelt konstruktion, som fungerer efter nogle bestemte love, som man så kan finde ud af og arbejde med. Og det var sådan begyndelsen til, at videnskab og kirke skilte sig ad. Sådan, der var nogen, der undersøgte naturlovene for at finde ud af, hvordan de her maskinerier fungerede. Og så var der dem, der tog sig af det guddommelige. Det var så kirken. Så, hvad siger han, sjæl og legeme er totalt adskilt, siger Descartes. Ånd og videnskab skilles ad. Videnskaben undersøger naturen, og det er en maskine, som fungerer efter bestemte love, som kan formuleres matematisk. Så der er ikke noget gudspilleri i naturen. Den kører efter helt præcise love og lovmæssigheder og regler, som vi så kan finde ud af og lære og finde ud af, hvordan det hele fungerer. Og Newton, det er jo ham med æblet der, ham der sad under et træ og fandt ud af tyngdekraften og fik et æble i hovedet. Han siger egentlig det samme. Verden er en maskine, og al materie er sat sammen af småting, som adlyder naturlovene. Det vil sige, man kan betragte alt det skabte materien som sat sammen af nogle byggesten, som vi kan finde ud af, hvordan fungerer, ligesom billardkugler. Det er sådan det klassiske, han har snakket om, at hvis man sender en kugle afsted, så ved man, hvor den rammer, og så ved man, hvor den går hen, og hvordan banen, eller man kan beregne det i hvert fald. Så alting er i orden og styret, og lovene fungerer, så der er ikke ret meget plads til det guddommelige der. Så den tro, eller det trossystem, har i virkeligheden regeret lige siden, op til omkring 1900-tallet deromkring. Og på mange måder, så tror vi stadigvæk på det, at vi har den her apparatmodel, at verden fungerer som en maskine, som bare vi kender nok til den og kender nok af reglerne, så kan vi regne ud, hvordan tingene bliver. Og hvis der er noget, der går i stykker i kroppen, eller noget, der ikke fungerer, så skifter vi det ud med noget andet. Så ordner vi det på den måde. Så er den ged barberet, hvad man siger. Så nogle paradigmeskift, det tager tid. Det tager frygtelig lang tid, før en ny måde at se verden på siver ned i os almindelige mennesker, så man kan forstå det, eller så ens verdensbillede ændrer sig. Så derfor har jeg skrevet, at vi tror stadigvæk i virkeligheden på den der opfattelse af virkeligheden, at naturen er sat sammen af nogle elektroner og atomer og ting og sager, som vi så kan regne ud, hvordan flytter sig, hvis man skubber til dem og alt sådan noget. Hvis man ikke behandler dem ordentligt eller giver dem forkert mad, så sker der sådan og sådan. Så der er stadigvæk ikke rigtig plads til det guddommelige der. Så har religionen sådan
flyttet sig over og er blevet mere en etik forsamling eller et sted, hvor man arbejder med de etiske problemer og finder ud af, hvordan kan folk leve ordentligt med hinanden og behandle hinanden godt. Så der er stadigvæk den der adskillelse mellem Gud og videnskab, eller Gud og maskinen, materien. Så, men så sker der noget her i 1900-tallet. Man begynder at opdage, altså det, al den her apparatmodel, som har været, den gør selvfølgelig, at vi får nogle bedre maskiner og nogle bedre måleapparater, som så gør, at man kan finde ud af, at det måske ikke hele sandheden, som ligger i de der forskellige lovmæssigheder. Så man begynder at opdage, at verden i virkeligheden er lidt plastisk. Den ser lidt anderledes ud, end vi måske tror. Den er ikke så fast og til at stole på, som vi regner med. Og det har også noget at gøre med, at matematikken bliver udviklet, så man får nogle gode redskaber til at beskrive de her ting med inden for videnskaben. Så vi tager lige et rundsving omkring matematik, omkring det der med at tælle ting. Det er jo ligesom grundlaget for al matematik, det er tallene. Vi tæller alting, vi måler og skriver ned, hvor mange dem så kommer der forbi i minuttet. Alting er baseret på en eller anden talstørrelse. Så her begynder det at blive lidt spændende og lidt mystisk, synes jeg. Fordi ja, som der står, tælle, det er både matematik og psykologi. Det er sådan en af de ting, som vi gør uden at tænke særlig meget. Vi tæller vores penge, vi tæller vores biler, hvis vi har sådan nogle, vi tæller vores sko i, hvad man nu tæller, ikke? Og hvordan gør man det? Ja, vi tror, at vi bare, selvfølgelig tæller vi bare, hvor mange borde er der herinde, der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, og måske nogle flere. Men i den proces, der er der nogle ting, som vi gør, uden at tænke over det. Hvis med bordene her for eksempel, så skal vi først beslutte, om det der er et bord, og om det der er et bord. Hører de begge to med til kategorien bord? Eller er der noget, der måske ikke er, der står sådan en lille en der? Er det et bord eller en stol? Der er i hvert fald nogle valg, man må gøre sig. Hvad skal med i den her tælleproces? Og det er ikke bare bord eller får eller sten på stranden. Det er alt muligt. Hver gang man tæller elektroner eller elementarpartikler, så skal man også gøre sig klart, hvad er det? Hvor er grænsen mellem det, vi vil have med, og det, vi ikke vil have med? Så sker der noget andet. Så kommer vi til at repræsentere, hvis vi nu tæller på fingrene. Det er der mange, der gør. Det gør jeg også, når jeg laver terapi, og der kommer mange emner på bordet, så sidder jeg sådan og tæller for at holde styr på de emner, der nu skal tages sig af. Og børn gør det jo tit. Men der er et problem, der er ikke så mange fingre at tælle på. Så på et tidspunkt, så løber man ud for fingre her. Nå, men der er også den hage ved det, at man skal, i sit hoved skal man matche en finger med et bord. Altså det er jo i virkeligheden en underlig proces. Jeg sætter bordet på min finger og ved, at det gælder for et bord. Det er jo bare en finger. Så der er noget abstrakt
tænkning der, som man skal have på plads også. Så hvis nu bor, hvis der nu er hvide borer og mørke borer, det ved jeg ikke om der er herinde, så skal man også overveje om de bliver slået sammen i en pulje, eller om det bliver to forskellige, tre hvide og to sorte borer for eksempel. Så der er mange processer, som man skal igennem, før man kan lave den der ting. Og frem for alt, eller det vigtige i det her er, at der er mange ting, meget information, man kaster væk, når borerne bliver til fingre. For eksempel, hvad er det lavet af? Er det sort eller hvidt? Er det gammelt eller nyt? Er det et, jeg kan lide? Er det et, jeg har betalt mange penge for? Eller er det noget, jeg har fået smidt i hovedet? Eller alle de der ting, som også er egenskaber ved bordet, dem er vi nødt til at negligere, når vi tæller. Men de er der jo alligevel, alle de der egenskaber. Så de bliver marginaliseret, som man siger. Alt det, som hører til bordet, som vi ikke lige er interesseret i tælleprocessen, det bliver smidt ud og marginaliseret og som regel ignoreret. Så tælleprocessen er en sjov en, eller en underlig en. Og jeg gør så meget ud af det her, fordi det, der er vigtigt, det er den information, vi smider ud. Det, vi sorterer fra. Fordi det viser sig nemlig, at det svarer til det, som man i procesarbejde, som er det, Arnold Mindell laver her. Der arbejder man med det, som hedder drømmekroppen, som er en del af os, som er uden for vores normale sansning eller vores normale opfattelse. Vi har en drømmekrop, og det er der, alle de der marginaliserede dele bliver puttet hen i vores liv. Og hele pointen med den snak her i aften er i virkeligheden at vise, at det er det samme, man er ved at opdage i kvantemekanikken, at der er en masse information, som vi ikke kan vide noget om. Vi kan ikke måle den, vi kan ikke tælle den på fingrene. Der er en masse information, som er vigtig og som er en del af verden, men som vi ikke rigtig har styr på, hvordan vi får fat i. Men den har nogle virkninger og nogle konsekvenser. Og det er det samme i det psykologiske felt. Der er en masse ting, som vi negligerer eller marginaliserer, som i virkeligheden styrer vores liv meget mere, end vi tror. Så, hvad står der her? Tælle matematik. Tænk på din familie. Hvor mange personer er der? Ja, det er jo det samme som borgerne der. Vi er nødt til at gøre nogle valg, før vi starter med at tælle. Skal moster Anna med, eller skal fætter Bjørn med? Der er nogle valg, vi skal gøre. Så, og man skal kunne matche det med fingrene, som så bliver en kropslig analog til et menneske, selvom det ikke ligner helt. Så der er lidt matematik i det. Og de ting, som vi ikke tænker over, når vi gør det her, det er adskiltheden. Vi må definere en gruppe, eller vi definerer per automatik en gruppe, som er adskilt fra noget andet. Vi skal vælge, at det er den gruppe, vi vil tælle. Og vi gør alle mennesker ens. De bliver til fingre i vores hoved, når vi tæller. Selv forskellige mennesker bliver til fingre. Så der er mange valg involveret og meget information, der bliver udeladt. Og hvis vi tæller mennesker, eller får, eller stjerner, eller borer, eller stole, eller atomer,
når hver gang vi tæller, så er vores valg en del af processen, og resultatet indeholder ikke hele processen. Altså 5 mennesker i familien er jo virkelig et fattigt mål for alt det, der er indeholdt i familien. Tænk, hvad de kan, og hvad de gør, og hvordan vores forhold til dem er, og alle de der ting forsvinder i tælleprocessen der. Så det er det, vi siger, når vi bruger tal, så marginaliserer vi følelser og valg og oplevelser og en hel masse andre ting. Og når vi tænker over, hvor tit vi bruger tal, nu tænker jeg specielt i videnskabelige miljø, hvor man hele tiden måler på ting og laver statistikker og sandsynlighedsberegninger og alle mulige ting, så er det jo spændende, at der forsvinder en masse information undervejs der. NLP har også et ord eller et ordsprog, eller hvad skal man kalde det for det. De siger, at kortet er ikke landskabet. Det er egentlig den samme tanke. Man har et kort over Danmark her, men og tror, at man kan finde rundt i det, men det er jo ikke landskabet. Det er en afbildning af det. I Tao eller Dao, der er det, der siger man, den Tao, der kan tales om, er ikke den evige Tao. Og det er måske også meget rigtigt. Det er den samme tankegang, at hvis man kan tale om den, så er der en masse, man udlader. Så det er ikke det hele. I Bibelen siger man, du kan ikke nævne Guds navn, eller du må ikke nævne Guds navn. Du kan ikke, fordi Gud er meget mere end det, der kan siges. Så der er nogen, der har fattet det engang. Så hvad står der? Vi lider under den adskilthed mellem sjæl og krop. Vi er ikke glade for det i virkeligheden, eller det skaber en masse frustration, at vi er nødt til at smide en masse information væk og forholde os til kun den konsensusdelen af verden, som jo er det, som vi er enige om, og det, vi kan se og måle og mærke og tage på. Så vi har apparatmodellen, hvor vi skifter ud, hvis der er noget, der er i stykker. Og hele den her snak, den passer fortrinligt ind i det her system, som Mindell arbejder ud fra. Han er psykolog fra Zürich, Jung-instituttet i Zürich, og han skriver eller fortæller, at han kom til lige efter nogle få år efter Jung døde. Så han har sådan videreudviklet den jungske psykologi. Og så kobler han det med de aborigines og oprindelige folkeslags tænkemåde. Og den kobling gør det meget spændende og meget universelt, synes jeg. Fordi den også passer sammen med det, man snakker om i kvantemekanikken, som vi kommer til lige om lidt. Han siger, at der findes en konsensusverden. Det er den, vi måler på, og det er den, vi snakker om. Det er den, vi kan se omkring os. Det er den, vi samtidig tror er hele verden. Og så findes der en drømmeverden nedenunder eller indeni et eller andet sted. Drømmekroppen, som er alle de ting, vi marginaliserer, alle de ting, som vi ikke umiddelbart er enige om. Det kan være, hvordan jeg føler lige nu ved at sidde her, og hvordan føler du ved at sidde der og høre på mig. Eller det kan være mine fantasier om, hvad du tænker over at sidde der og høre på mig. Det kan være mine indre fornemmelser, min uro eller min sådan lidt nervøsitet ved at snakke om de her ting. Det er alt sammen noget, der er i en sådan puttet lidt væk her. Det er inde i drømmeverdenen. Men det er en del af den virkelighed, som vi er i alligevel. Og som vi
kommer til at se lidt senere, så er det måske, så påvirker den os eller hinanden meget mere, end vi tror. Altså den har lige så stor indflydelse som den konsensusverden, som vi bevæger os i normalt. Så det, og den er meget underrepræsenteret efter Newton og Descartes, som ligesom smed den side af verden ud. Alle vores følelser, vores tanker og fantasier, vores natlige drømme, vores dagdrømme, alle de der ting er jo en del af vores liv også. Men de får ikke rigtig ret meget plads. Men de styrer os meget mere, end vi regner med. Og så er der den tredje ring dernede, som ligesom er der, hvor det hele kommer fra, essensplanet eller enhedsplanet, hvor tingene er noget andet, skal vi sige, hvor det er samlet, hvor det hele er, måske kunne man kalde det guddommelige sted, eller man kunne kalde det essensplanet eller enhedsplanet, hvad man nu kunne tænke sig, der hvor tingene kommer fra. Så han kalder det CR for consensus reality og NCR for non-consensus reality. De begreber kommer vi lige til at bruge lidt. Der er nogen, der har vidst om det her før. Folk, der skriver eventyr, har sådan givet den der NCR-verden, den non-consensus-verden, eller drømmekroppen, har givet den en masse opmærksomhed og masse energi. For eksempel i Alice i Eventyrland, kender I den? Ja, en herlig historie. Der kommer en hare, der kommer forbi, der hvor Alice bor, og hun går sammen med sin veninde, så følger hun efter den her hare, fordi den snakker. Den er lidt underlig, men den går og snakker med sig selv, og undrer sig over, at tiden går så hurtigt. Så de går efter den, og så hopper den ned i et hul. Og veninden der, hun siger, nej, det er vist for farligt det der. Der ser sort ud dernede. Så hun tør ikke hoppe ned. Men Alice tager mod til sig og hopper ned i hullet. Og så drøner hun ind i en anden verden, hvor ting er meget, meget anderledes, og alting kan snakke og har en sjæl og har liv. Og hun snakker med tingene og oplever en hel masse dernede. En rigtig dejlig historie. Og en rigtig god illustration af alt det, der er nedenunder. Altså vi har vores normale, pæne verden heroppe, og så er der alt det, der er nedenunder. Som hun så bevæger sig rundt i. Der er også farlige steder og mørke steder. Så det er en god ting at genlæse den, hvis I har den stående et eller andet sted. Eller finde den på nettet, kan man jo. Jeg fandt den endda et sted, hvor man kunne downloade den gratis på nettet. Det er sådan en gammel historie.